Jeg holder kæft med dig, Mathias. Din fucking arter, så har du bare set den høre. Slap bag en klam bil, mand. Det er smart, lige. Jeg har ikke en bil. Handy, de sjove bil. De sjove bag, det? De sjove bil, handyman. Det er de sjove B's bil, det her, mand. Handyman bil. Hvem tror du sig for? Fucking har en eller anden klam blå jakke på. Jeg skal tage den der, ikke? Ja. Den der, og så den der. Ja, her så. Og så den der. Nej, bror, nej. Jo, vi skal have alt det der af. Jeg laver ikke sjov med dig. Vi skal skifte lygte. Skift lygter. Ja. Altså, Hallo. Når du gør det, ikke? Du skal huske på, at den skal være helt inde i skruen, ellers går skruen i stykker. helt ned i skruen. Nej, skruen, ikke? Den koster 60 kroner. Nej, helt ned i skruen. Helt ned i skruen. Den skal helt ned i skruen, og så skal du... Når du skruer ned, så er det ikke godt, når du gør sådan her, så kan det så meget løs. Så skal du gøre her. Gør det med 2 fingre, gør det med 2 hænder. Det behøver sådan ikke. Nej, men det er fordi, han har nok ikke set en skrue før, vel? Nu på. Okay, fint nok. Så vi skal løfte bilen og sådan noget. Derfor man aldrig skal have en fucking autisme. Han står på noget, man skal bruge. Hvad fuck laver du sgu? De fucking arter, du mener. Slap det af ved dig. Jeg har ikke engang Jeg skal autister, jeg mener helt seriøst. Ja. De fucking grineren. Skal du den her bil? For alt for skidt, mand. Jeg tror du bare en kører en bil, der helt griner? Det skulle det godt være. Det har jeg ikke fundet mig i, det der, Dejan. Det har jeg ikke fundet mig i, det der. Tror du burde rense den heroppe? Rense den? Jeg tror, den er helt fin. Der. Det er det. Der er ikke nogen... Tror jeg viser min motor til nogen? Wow. Det gør jeg sgu da, hvis jeg lige kører forbi en nat, og jeg hopper lige ud af vinduet, åbner hurtigt. Kig på nas. Den er helt mig 10 minutter for at åbne den. Det er sådan en fucking... Hvorfor laver du så ikke bare, at du trykker knap så uden sig selv, men hvor du fucking dum der. Kom nu, man. Fucking arbejdsgruppe. Kom nu videre, Ja, mand. der er sgu da ikke flere. Hvordan fuck du da, jeg skal tage den der? Det ved jeg faktisk ikke, så du bare lade være. Den der, bror. Den her. Ja, Nå, ja. man kan jo gøre det med hånden. Nå, ned her. Ah, du er så klog, mand. Man behøver sige, jo klog. Slap bag den er stor. Man skulle tro, det var Mathias, der var autist. Det giver sig selv, bror. Hallo, du skal jo ikke ramme det. Godt arbejde. Arbejde. Hurtigere. Hurtigere. Dejan, kan du gøre det der? Kan du løfte den op, når det er? Kan du løfte den op og sådan noget der? Ja, du tager den bare sådan her, bror. Dejan, du tager den bare sådan her, mand. Ja, tag den! Der sidder et løfte på. Hallo, Mathias. Alle skruerne, ikke? De skal ned her. Bare sæt den ned. Sæt der et løftepunkt, Scott. Bare ned der. Skot. Sæt der et Alle løftepunkt. skruerne skal ned der. Ja, bror. Ja, ved du, hvor det er? Ja, hvis du lyser. Jo, så bliver jeg nødt til at gå ned på knæ. Er det fint nok? Kom her, hvis du har det også. Big boy, you was your big boy. Nok sådan en 11 eller sådan noget der. Skød, hvad laver vi? Hvad vi laver, vi er ved at finde fucking løftepunkter på bilen, bror. Jailboy, go, now, Dejan. det er lang tid, jeg lavede alt muligt. Løft lidt i bilen, men fuck tror du, jeg er? Den skal bare sådan løfte sådan små. Bare lig der. Tror du, jeg er? Jeg tror, jeg kan bare bære 800 kilo. Bare skub til den her. Det var sådan helt nede. Hvad tror jeg, de er? Nej, næsten lidt. Ændrer Hvor jeg lyser. Den er der nu, er den ikke? Den skal stå, den skal... Er det nu? Bare lige løfte en smule til at starte med. Det der, det er sindssygt vinkel. Skal også der først? Skød lys, bror.
Op til, vi kan få hjulet af, bror. Skal vi have hjulet af? Vi skal hele vejen fucking hjulet af, min bror. Bror, slap af nogle fjeder, bror. Du kan ikke lide fjeder, og hjulet kommer ikke engang op endnu. Og så skal jeg få tunet ruderne også, eller få skiftet dem også, dem her. Jeg tror bare, jeg tuner, for jeg magter ikke så rigtig godt så meget ud af Du skal gøre din vindue er helt sorte. Det kommer jeg også til, men det koster 500 kroner per vindue. Folk står bare derovre, der er bandet med ret, og man laver billigt drikker dem helt fuld af alkohol, mand. Jeg står en grim blå jakke. Undskyld! Ja! Det er min sprit. Det er lort noget af, mand. Kan han filme mig i face? Stop. Ej, du er så svag engang, det er knækkeplade, du skulle lave. Nå, så må du ikke få noget. Ja, det er jo cool. Bare i samme kan. Du tænder på en ny, jeg skal også have en ny dem med. Den, jeg har en bedre måde, hvor du ikke... Ja, dobbelt det. Lidt. Har det hele. Jeg kan filme mig face, ikke? Du kan rise. Hvor fanden fed hoved, mand. Du kan bare se den. Okay, jeg kan godt nu. Fjern dig, jeg kan godt nu. Ja, kom. Så kom. Så bare du knækker, jeg mener, du knækker ham, bror. Kom så der! Nej, mand! Ja, det er sindssygt, det der. Fuck, lige overholde det der, mand. Er du dum? Kom her, fucking græbt, mand. Motorola, mand. Nå! Ja, Det er klamt, der. Ej, for helvede, mand. Ej, tag det tilbage, Rolf. For satan, skal... Ej, fuck, det er klamt. Det er mandagsaften, mand. Hvad var det nu, han sagde? Jeg kan slet ikke huske, at jeg bare drukket fucking meget lige nu. Hvor det jeg skulle... Nå jo. Husk din snaps, bror. Ja. Scott, lad være med at tro, du kan det der. Og hallo, husk når I gør sådan noget, ikke? Sæt den i første gear først, og så håndbremsen op. Altså rigtig skal man sætte den ned, men jeg ved ikke, hvad de laver. Og så skal man tælle til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Se, han kaster ikke. Og du ved også godt, hvad for en vej du skal dreje. Kig her, der har vi Viking. Og hør her. Hold din kæft. Hallo. Når man skal gøre det, ikke? Du skal alle 4 skruer. Fucking også skal ikke lige her. De skal være alle sammen løse. Først, inden du tager hele hjulen af. Så du skal sætte den helt ned. Sæt den første gear, håndbremsen op. Og så skal du løse alle 4 skruer. Og så tager du så hjulet, altså så tager du den der, så kører du så bilen op. Og så tager du så hjulet af. Det er sådan, man gør. Ja, det går. Shit, det er Viking der. Bror, fuck mange jeg sætter for at kigge på ham der. Er du der også kørt skidt under vodka? Snaps, bror. Men jeg også smag. Slap bag, mand. Ikke det Viking. Jamen, Der er så meget derom. Det har ikke sagt til. Det smager fucking klamt. Hvorfor laver du din bum så godt? det er fucking godt alligevel. Det smager fucking Det er klamt. fucking godt. Viking bliver nødt til at trække karakter, fordi den er så sand, så I kan få en skid, mand. Slap bag, det er fucking rusten. Sætter den herop, mand. Det er svansk, mand. Sådan der næste skrue der. Jeg står! Hallo, hvor fuck er musikken, mand?
Hvor er vikingmusikken henne? Og skal stå med den her. Det er en ægte viking herovre. Han er mere skæg end mig. Så ved man bare, at det er en ægte viking. Ræk for helvede, mand! Ræk for helvede, mand! Så bag hylden nogen ryster, mand. Undskyld! Jeg var for stærk. Undskyld! Han skubber videoen slukket. Det er jo kameraet med ham, der tror han er fint. Undskyld. Gør lige det. Skål. Det er slut. Præcis der. Du ligner en jøde, bror. Stop. Du spiller lidt meget, bror. Så er der en høf snart. Du er derfor i gang med at skrue det. Nej, faktisk gør det alligevel ikke, vi skal ikke lave bil. Vi gør det bare for sjov. Der er det kraftedeme. Ja, tak. Ja. Det ser rigtig mekanisk ud, det her. Der er man professionel. Han kan bænkløfte 100 kilo. Der er ikke noget der. Bremse ud. Endo Rost. Hallo, det er Depeche. Så tager de lidt her. Der er en lys. Så hurtigt kører en besøg. Gas! Op, bror! Jeg får bilen! Skal ikke fuck herovre? Skal også helt seriøst, at skal klippe dig skaller. Jeg mener helt seriøst. Jeg vil gerne give dig penge for at klippe dig skaller. Ved du hvad? Fuck det øde. Bare have lige på. Kom med hans sprog. Brug noget under, du også skal tage af. Det tog os lige 2 timer for at finde den. Det tog os 2 timer at finde ud af, hvor fuck den lortskrue sad. Ja, det er sådan, når man køber en ny bil. Og så der lavet allermest, skal jeg lige så godt sige. Fuck. Ja, du skal ikke undervurdere en som der er autist, bror. Helt seriøst. Jeg mener det. Helt seriøst, du står for autisten. Jeg mener det. Okay, så det skal jeg være stolt over. Ja, bror. Kom så Scotty Money, pille den af, bror. Der er et eller andet, der ikke stemmer. Tror du også, jeg skal tage den af herovre? Bare for en sikkerheds skyld? Ja, det vil nok være bedst, fordi så kan vi tage hele kofangeren Okay. af. Fordi så gør det også nemmere at komme til. Jeg ved ikke, hvordan man skal vise det, men jeg kan prøve at... Nede, der er et link til videoen, vi også så. Så hvis du har også en Peugeot 106, så se den. Nej, sidens... Lad mig lige remind jer om, det har taget, lad os sige, 3-4 timer måske. Ja. Jeg skal også bede om lygten. Kom herover med lyset. Kom herover med telefonen, skal jeg vise dig. Og så det her. Her skal jeg. Den skal lige ind der. Den skal ned der. Se her sammen. Kan I se noget? Ja, kan I godt. Okay. Det er måske lidt... Her, læg også det der ned. Dernede. Var det meningen, den her havde holdt fast i noget? 2 sekunder. Okay. Se alt sammen. Kan I se den skrue lige der? Ja, jeg laver et eller andet, men den skrue der skal I have ud. Det er præcis over på den side også, vi har gjort. Hallo her, film! Det filmer, du holder den her, fordi jeg siger, den her rose dør jeg. Man får måske et De vilde dreng, der er i gang med at lave bil herude. Så du rører af lige om lidt? Ja. Okay. Er den anden side, du også har taget af? Fuck, det er svært at filme, man kan ikke rigtig se. Altså, sådan lidt. Sæt, hvad nu hedder, kamera på? Nej, lys. Nå ja. Det gør det nemmere, ja. Kom en dame. Som er sådan en roman. Nej, du ved ej. Du er fucking god. Nej, du skal holde den nedenunder os. Det er nemmere.
så rammer den ham overhovedet ikke. Jeg tror godt, vi kan tage den af nu, men det er bare lidt løst, at du skal ikke... Der er en skrue hernede under, men så skal vi også have bærken heroppe. Så jeg tænker bare, at det er fint nok sådan der. Herovre. Prøv at rykke dig så. Jeg vil hellere have meget ødelægger film, end du gør. Forstår? Ja. What the fuck, jeg fik chok, Gabi. Fuck sker der, mand? Hold lige. Jeg også blev fucking træt af at arbejde på bilen. Lyser det dernede, når sådan her? Nej, men jeg ved godt, hvor jeg skal. Nå, det kører den, så det er fint nok. Sæt lige musik på. Ja, prøv lige det der, hvis du skal ned under igen. Ja, shot. Nå, jack stands. Ja. Og jeg har taget... Nej, det er en stjerneskruetrækker. Ja. Ja, du skal ikke bruge en stjerneskruetrækker. Når du... Så er det derfor, jeg kan finde den. Her, kør nok. Nu vil jeg lige vise, hvor langt vi er nået. Det blæser rimelig meget, så jeg ved ikke helt, om I kan høre mig. Shit, man. Men vi fik den af, og vi fik også sat den nye lygte på. Den virkede helt fint. Ja. På lygten er der 2 ledninger. Der er... Der er en hvid og så en sort. Vi fik lige prøvet dem af. Altså fik lige prøvet lygten af. Den virkede helt fint. Det var bare lige de her 2 ledninger, jeg ikke lige vidste. Spurgte jeg lige min far, så sagde han, hvad der var og sådan noget der, ikke? Så jeg er lige i gang med at lave dem sammen og alt det der derinde for. Men det var... The fuck? What the? Oh, the fucking... Oh my god, man. Jeg skal også lige låse. Jeg har helt glemt at låse min bil. Hvad? Ja, jeg er helt vildt. Ja. Men ja, og ja, hvis I har den samme bil, og I har købt det samme som mig, de der lygter der, og jeg ikke helt ved, hvordan man tager dem på, eller de der 2 ledninger der, som jeg også var helt i tvivl med, så skriv til mig på min Insta. Det er sjovt. Dimmersbike 66, så skal jeg nok hjælpe jer.